Velkommen til Brøndby Gymnasium. Jeg er rektor her på stedet, der hedder Pia Sadolin, og jeg har glædet mig til at tage dig med til en orienteringsaften. Den foregår ovenpå, iført visir. Kom med. Hej igen. Vi er nu på mit kontor, rektors kontor på Brøndby Gymnasium, og jeg har fået besøg af Nana, som de sidste to år, hvor vi har haft orienteringsaften, har stået for at interviewe nøglepersoner på Brøndby Gymnasium. Så Nana, jeg synes, vi skal tage visir og mundbind af, så vi kan tale sammen lidt mere uforstyrret. Ja, hvis jeg kunne på dag. Men, lidt øvelse efterhånden, men dejligt at være tilbage, Pia. Men det er nogle lidt andre omstændigheder, vi holder orienteringsaften under i år. Hvordan oplever du egentlig alt det her at skulle holde orienteringsaften på den her måde? Altså, det er jo anderledes, det er helt klart. Men jeg har alligevel lidt sådan en déjà vu-oplevelse. Og vi skal tilbage til januar-februar 2005, hvor vi startede Brøndby Gymnasium, og hvor jeg sammen med Kim Vilfort stod over i Europa Lounge. Der var ikke noget fysisk skolebyggeri, der var ikke nogen lærer ansat, ingen medarbejdere i øvrigt. Der var der slet ikke nogen elever endnu, og skemaet havde vi kun lige sådan fået en idé om. Og der stod vi så og håbede på, at det her fantastiske projekt med IT og idræt og et lille gymnasium, hvor folk kendte hinanden og var trygge ved hinanden og sådan noget, at det selvfølgelig bare ville være noget, som Brøndby og omegns forældre og elever var interesseret i. Så vi håbede, at de ville med ombord. Og der synes jeg, altså, det jeg ved kommer så, fordi nu sidder jeg så her, det er så med dig, Nana, i stedet for med Kim, som et strålende eksempel på, hvad BG har været med til at uddanne. Og som en, der så skal præsentere gymnasiet uden lærere, uden elever, uden de fysiske omgivelser, andet end lige mit kontor her. Og prøve at overbevise nye forældre og elever om, at de selvfølgelig skal med ombord. Vi er også lidt klogere nu, 16 år senere, om Idræt A som en ny studieretning og Sport HF som en ny studieretning. Så igen vil jeg krydse fingre for, at der er forældre og elever, som vil hoppe ombord og være med endnu en gang. Ja, og som du lige fik nævnt helt elegant, så jeg har gået her. Det er mange år siden efterhånden, Pia. 10 år siden, jeg gik ud i år. Ja. Men vi har holdt kontakten. Vi har holdt kontakten, og det er noget af det, BG kan. Det er altså ikke bare noget, Pia hun siger. Det kan jeg godt skrive under på. I skal ikke kun høre på Pia og mig tale i aften. Vi har, nu hvor I ikke desværre kan være her rent fysisk, så har vi prøvet at være her for jer, om man så må sige. Så vi har været rundt og tale med en masse nøglepersoner her fra gymnasiet, og for at vi også ligesom kan vise jer rammerne bedst muligt, så har vi sendt de to sekretærer, Marianne og Karina, rundt på en rundtur på gymnasiet. Så skal vi ikke lige få sat dem i gang? God fornøjelse. Okay. Nå, men så må vi jo lige se, om vi kan få lavet en god rundvisning i dag. Lige sprit af og masker på og så videre. Du ser bare lækker ud. Så vi sidder alle sammen. Ja, vi er klar. Så kører vi. Jamen, vi er lige nu oppe i den del af skolen, der er den administrative del. Vi har lige passeret køkkenet, og herinde, der har vi lærerværelset. Her der er døren altid åben. Man kan altid få hjælp af en lærer. På nær lige, når der er corona, så må man ikke gå derind. Og når der laves eksamensspørgsmål, så må man ikke gå ind på lærerværelset. Men de er utrolig søde og hjælpsomme. Hej, mit navn er Jesper Lindstrøm. Til daglig spiller jeg fodbold i Brøndby IF. Det er super vigtigt som fodboldspiller at have noget, man kan falde tilbage på, hvis man får en skade eller af andre grunde ikke kan spille fodbold mere. Derfor valgte jeg at tage min ungdomsuddannelse på Brøndby Gymnasium, hvilket har været rigtig, rigtig godt for mig. Måden, man kunne kombinere skole og fodbold på, har virkelig været super godt. Og den måde, man kan få fri, hvis man skal til træning, på træningslejr eller til en træning. Så det har været super fedt, og jeg er super glad for det. Håber, I alle sammen får en fantastisk dag, og så ses vi nok. Hej. Elevrådet her på Brøndby Gymnasium, det vil sige, at det har en enorm stor elevindflydelse i forhold til beslutninger, der bliver taget, og på ledelsesniveau. Jeg er næstformand i elevrådet, og derfor der er jeg også i dialog med vores formand Solva og Pia for eksempel om forskellige initiativer. Et typisk elevrådsmøde, det vil starte ud med, at vi lige siger hej til hinanden. Vi
får præsenteret de nye 1. G's elever og 1. HF'er, som vi startede mødet ud med her forleden. Derefter der gennemgår vi en dagsorden, hvor alle kommer med forskellige input. Og til slut der har vi en lille hyggelig snak bare om det at gå på BG og hvad man har af sjove historier, som der kun bliver i elevrådet. Det ved at være tutor på Brøndby Gymnasium, det vil sige, at man er en del af at få de nye gymnasieelever til og 1. HF'er til at blive en del af sammenholdet på Brøndby Gymnasium. Og det er også en af grundene til at vælge at være tutor, fordi at, som nævnt før, så er sammenholdet ligesom nok det vigtigste på gymnasiet nu, når det er så småt. Så derfor så er det også meget dejligt som tutor at kunne få lov til at sætte nye ansigter på de nye elever, som man ligesom kan lære hinanden at kende på kryds og tværs. Ja, og så ligesom være med til at give dem en så god start på gymnasiet, som vi andre også har fået. Og så vil de ellers bare sige, at man er med til de nye elevers første par uger, og ligesom føre dem gennem grundforløbet, og ligesom, ligesom få dem til at føle sig vel og tilpas og trygge her i de her nye rammer. Fordi det er noget andet at starte på gymnasiet, end at gå på efterskole eller være på folkeskole. Velkommen tilbage her på Pias kontor. Nu skal vi skal tale lidt videre, Pia. Altså, du fortalte jo indledningsvis, at gymnasiet her startede i 2005. Hvad har det været for en rejse siden 2005? Det har været en spændende rejse. Og det var jo sådan, da vi startede i 2005, der begyndte der også en helt ny reform for gymnasiet. Og dem kom der jo så altså en række af under vores rejse her. Og det handlede jo meget om at gøre den enkelte elev så dygtig, som vedkommende overhovedet kunne blive. Og det har vi selvfølgelig også bestræbt os på. Men vi har også samtidig været opmærksom på, at de unge mennesker, vi modtager, de har siden de sådan gik i 7. klasse, været en del af sådan en lineær progressionsplan hen imod at blive mere og mere uddannelsesparate. Og så undrer vi os over, at de er så optaget af at være perfekte og få de bedste karakterer og den slags. Og det kan vi jo i virkeligheden ikke være så forbavset over. Fordi noget af det, de har været vant til, det er at skulle score de høje karakterer, så de kunne komme videre i deres uddannelsesforløb. Mm. Og der har vi prøvet, selvfølgelig er vi også interesseret i karakterer. Og jeg har lige pralet af dem i min julehilsen. Men vi prøver faktisk på at tilrettelægge et miljø, hvor elever og lærere i fællesskab virkelig kommer tæt på hinanden. Og hvor det er processen, altså hvor man kan få lov til at begå fejl undervejs. Mm. Eller få lov til, hvor man skulle nærmest skal begå fejl undervejs. Ikke? Fordi det er dem, man lærer af. Mm. Og det er dem, der gør, at man så har erfaringen og en rigtig god bagage, apropos rejse, når man så skal til eksamen. Mm. Så vi gør altså meget ud af, at perfekthedskulturen skal drosles ned, fejlene skal man lære af, og så skal man få en rigtig god eksamen. Og hvis man alligevel begår fejl eller har brug for noget en støttende hånd undervejs i forløbet, så er der også hjælp at hente her på gymnasiet. Og nu skal vi lige tale med en af de hænder, som kan støtte en undervejs, hvis man har brug for det. Det er studievejlederen Maja. Vi er to studievejledere, og vi prøver sådan at dele klasserne imellem os, så man er vejleder for en klasse, så de ligesom ved, hvem de skal gå til. Og den måde, vi gør det på, det er at byde dem velkommen lige så snart de møder ind på skolen første skoledag, så vi kan lære dem at kende i løbet af den første periode. Vi kommer ud i alle klasser og har noget vejledning fælles om studievaner og forventninger til dem, og efterfølgende så har vi hver af eleverne inde til en individuel samtale for at få et lille kendskab til deres baggrund, og hvis der eventuelt er nogle ting, vi skulle hjælpe dem med. Det kunne jo være sådan noget som studieretningerne, hvad er den rigtige studieretning at vælge, hvilket de jo skal efter grundforløbet. Jamen, vi siger jo ofte, at de kan bruge os til alt, og hvis det så er noget, hvor vi ikke kan hjælpe, så vil vi gerne prøve at guide dem videre i forhold til, hvor de skal gå hen. Så det kan handle om ting, der er udfordrende på skolen, men lige så meget uden for skolen. Så vi egentlig har for at hjælpe dem igennem på bedste vis i den periode, de går på gymnasiet. Altså, vi ser mange områder, hvor det kan være en god idé at yde noget ekstra vejledning. Og udover studievejledning, som måske kan kaldes den generelle vejledning, så har vi læsevejledere, som især jo hjælper, hvis man er ordblind. Det kunne lige så vel være, at det var matematikken, det knep med, og så har vi en matematikvejleder, der hjælper i den sammenhæng.
Og så er der idrætskoordinatorer, som har især med atleterne at gøre. Så det er sådan overordnet dem, der er vejledningskorpset. Men vi skal ikke glemme alle lærerne, fordi de spiller en vigtig rolle i de enkelte klasser. Hver klasse har et team af lærere, som også måske i virkeligheden ofte har den allernæreste relation, fordi de ser dem i dagligdagen. Hvis hernede, det er elevernes område, og det er sådan temmelig nyt renoveret, og det har de selv lidt været med til at bestemme, hvordan det er, at det skulle være. Det er lidt hyggeligt. Der er en sofa til at, nogle sofaer til at putte sig lidt i, og nogle borde, de kan sidde og arbejde ved. Op på æggen, der kan man sidde og drømme. Det er alle de elever, der er gået her. Der hænger der, der er blevet studenter i Brøndby Gymnasiums historie. Der er dog lige nogle tomme pladser her. De forsvandt sørmer til en gammel elevfest. Jeg tror, der var nogen, der gerne ville have et minde med hjem. Vi må jo prøve at se, om vi kan erstatte det. Nå, vi prøver igen. Vi er tilbage her hos os. Når man hygger sig, så går tiden også stærkt. Ja. Men Pia, kan du prøve at karakterisere gymnasiet sådan lidt nærmere? Ja, altså jeg synes jo, vi er sådan et gymnasium, der hviler meget på sine egne præmisser. Men vi er også meget optaget af at sammenligne os med andre selvfølgelig. Så vi er jo optaget af, hvordan er de nationale gennemsnit på karakterer, studentereksamen, SRP og den slags. Og det måler vi os da meget på. Og så er vi også med i forskellige sproglige og matematiske og naturvidenskabelige konkurrencer. Altså vi har, og det synes jeg er så fedt her på Vestegnen, at vi har fået en latin dronning, ikke? Altså som virkelig er hammerende dygtig. Og det er sådan lidt skægt, at vi også kan det, synes jeg, oveni, at vi selvfølgelig har en masse dygtige eliteidrætselever. Og også elever, som bare er virkelig optaget af bevægelse, og i de her coronatider er det jo en meget sund indstilling at have. Vi har også et tilbud, der hedder Akademiet for Talentfulde Unge, og det er så igen elever, som har fagligt overskud, og som synes, at de ud over det, de arbejder med her på gymnasiet, også har lyst til at udfordre sig fagligt. Og så har vi så også, nu har du lige været nede og snakket med Maja for lidt siden, vores studievejleder, men vi har en række andre vejlederopgaver, som blandt andet kan give støtte til, hvis man har lidt udfordringer med at læse, eller med at skrive, eller det måske er tallene, der volder problemer. Så har vi også sådan et sæt af specialister, som kan hjælpe med det. Og så har vi også, nu sidder jeg her, altså det er ikke for at prale, men altså jeg synes egentlig, vi kan være mange ting. Du må gerne prale, altså du er gymnasiets moder, ja, du skal altså være stolt. Og så, du ved, apropos det der med bevægelse og sundhed og idræt og sådan noget, så har vi også lige været med i en kampagne, som Kræftens Bekæmpelse har lanceret, der handler om at drikke mindre. Ja. Og der har vores første G'er lavet forskellige små videoproduktioner med det formål. Og det er sådan lidt apropos lige for øjeblikket, fordi de har jo simpelthen ingen fester. Så det der med at lave en video om at drikke mindre, den er ligesom meget realistisk, ikke? Fordi det er faktisk den situation, de er i. Ja. Så der er sådan lidt kold tyrker for øjeblikket for gymnasieelever. Ja. Og der kan man sige, at så er det jo godt, at de ligesom kan folde sig ud med andre ting. Og for eksempel den her, som man kan købe, coronalyrik og coronatanker, der har nogle af vores elever været med til at bidrage. Og der har været nogle podcasts, hvor kendte forfattere har fortolket og kommenteret og læst de her digte. Okay. Og det synes jeg altså også er sejt, fordi når man læser dem, så får man virkelig et indtryk af, hvad det er, eleverne føler i de her coronatider. Og det tror jeg er noget, altså når du nu siger, hvad er det så egentlig for noget, der kendetegner Brøndby Gymnasium, ikke? Det er, at vi går meget op i at fortælle hinanden om tingene. Altså, hvordan vi har det med det, hvordan vi trives med det, hvad der går os på. Og det tror jeg, at det er sådan noget, vi kan, fordi vi er det her lille sted. Det er noget, vi kan, fordi der er mange elever, som har nogle fælles interesser, for eksempel omkring idræt. Men der er også mange elever, som har fælles interesser omkring IT-verdenen, og vi er lige blevet en del af Brøndby IF's e-sportsatsning, hvilket er enormt spændende. Og det er også, der er mange af vores elever, som senere er blevet IT-iværksættere, og hele den der iværksætterholdning, Nana, den er du jo også et glimrende eksempel på, ikke? Og det tror jeg altså også er noget af det, man får med fra Brøndby Gymnasium. Altså lysten til at, okay, det kan lade sig gøre at starte et lille gymnasium og få det til at leve. Jeg har egentlig også lyst til at lave en virksomhed, som jeg kan få til at leve.
Så jeg synes, vi skaber et miljø, som giver den enkelte mulighed for at udfolde sig og få noget med, når man har fået sin studentereksamen og arbejde videre på. Det kan jeg i hvert fald skrive under på, og apropos udfolde sig om ind på en mere fysisk måde, så skal vi nu ud og tale med idrætskoordinator Thomas Anker, for det er jo ikke nogen hemmelighed, at idræt det fylder også meget her. Så lad os høre, hvad Thomas har at sige. Idræt på Brøndby Gymnasium, det består af to ting, kan man sige. Fordi der er faget idræt, som man jo kan have både på C- og B-niveau, som man også kan på andre gymnasier, og så er vi jo et af de to gymnasier i Danmark, der også har det på A-niveau. Så det er den faglige del. Men så er der også den største del af idrætten på Brøndby Gymnasium. Det er koblet til det, som vi kalder dual career, og altså alle de atleter, vi kalder for BG-atleter, som kan blive understøttet i at dyrke rigtig meget idræt i deres fritid, samtidig med, at de jo tager deres ungdomsuddannelse. Ja, altså dual career er specielt for BG-atleterne, fordi det betyder jo dobbelt karriere. Altså vi anerkender, at de af vores elever, der dyrker rigtig meget idræt i deres fritid, at de laver faktisk to arbejder på samme tid. Og det kræver jo, at man tager hensyn til dem i forhold til for eksempel sådan noget med at kunne få fri fra skole, for at kunne tage til stævner, for at kunne være på udvalgt hold osv. Men der er også nogle ting i hverdagen, sådan omkring, hvordan kan virtuel undervisning lade sig gøre? Er der sund frokost for eksempel? Så det er jo nogle af de elementer, der er i vores Brøndby-model i forhold til at lave dobbelt karriere. I forhold til at være en del af Brøndby-modellen og være BG-atlet, så har vi faktisk ikke krav til, hvor god man skal være, fordi et talent for os er nogen, der vil arbejde hårdt for at blive bedre. Der er tit en opfattelse af, at man skal være Team Danmark godkendt eller et eller andet for at blive godkendt som atlet. Det skal man altså ikke. Langt de fleste af vores ca. 120 atleter i dag, de er det, man kalder på konkurrenceniveau. De er altså ikke på eliteniveau. Ud af de 120, der har vi små 40, der er Team Danmark godkendte. Men det vil sige, at den største del er faktisk ikke Team Danmark godkendte. Men det, som de alle sammen vil, det er, at de vil træne en vis del ud af bukserne. Og det vil sige, at et af vores krav til dem, det er, at de morgentræner. Og et andet krav er, at de dyrker deres idræt minimum 4 gange om ugen. På den måde, de nu gør det, ude i deres forening, eller i deres klub, eller hvor det nu er, de dyrker idrætten. Så det er faktisk de to krav, vi har. Det er morgentræning, og det er antal gange, man dyrker idræt om ugen ved siden af skolen. Vi er for det første Team Danmark uddannelsespartner, og det vil sige, at vi er blåstemplet af Team Danmark i forhold til, at de ting, vi foretager os, er i orden. Nu kan man sige, at min egen uddannelsesmæssige baggrund er jo inden for idræt og psykologi, og det er jo de to bedste fag, jeg kunne tænke mig i forhold til at arbejde specifikt med det her område. Så synes jeg, en væsentlig ting, det er i forhold til, at mange gange så ser man, at man er låst på studieretningsvalg, hvis man er atlet på andre skoler. Og vi har jo frit studieretningsvalg, så man kan altså blive BG-atlet, uanset om du også fagligt er meget interesseret i idræt, eller du overhovedet ikke har det. Altså vi har også nogle elever, nogle atleter, som jo har rigeligt i deres sport, og i skolen, der interesserer de sig for noget helt andet. Så man kan faktisk selv bestemme, om man altså på BG, om man vil gå den, hvad skal man sige, faglige vej uden at være atlet, eller man vil gå den faglige vej samtidig med, at man er atlet. Men man kan altså også godt være atlet og så tage en studieretning, som ikke har noget fagligt specielt med idræt. Men Brøndby-modellen gælder for alle klasser, for alle studieretninger. Og det er særligt. Det tror jeg faktisk ikke, der er nogen andre skoler, hvor det gælder. Nu fik vi blandt andre mødt Thomas Anker, som jo er idrætskoordinator og virkelig står for bevægelse. Og det kan også være vigtigt i de her tider, hvor de stakkels elever fra Brøndby Gymnasium og resten af landets gymnasier, de er hjemsendt. Den står på virtuel undervisning, men Pia, det er jo faktisk ikke noget nyt for jer, virtuel undervisning her. Nej, jeg tror egentlig, at vi har gjort det relativt, eller vi har kunne gøre det ret nemt, fordi vi hele tiden fra starten har haft en god IT-infrastruktur og digitale værktøjer, som noget, vi prioriterede højt. Og jeg tror også, det er derfor, at det nu er sådan meget vigtigt for os, for forældre og elever, men i hvert fald også for lærerne, de er virkelig guld, altså, at få den her coronakrise håndteret så godt som muligt. Og det er klart, at ambitionen må være, at den virtuelle undervisning er lige så legitim som at være i den fysiske undervisning. Og det giver selvfølgelig nogle udfordringer planlægningsmæssigt og for eleverne at deltage i. Men jeg tror, at der er opstået et læringsfællesskab mellem lærere og elever om at få det her til at fungere sammen. Så det faglige niveau ikke lider for meget under det her.
Og hvordan man så også får etableret en form for social fællesskab med skærme og alt muligt imellem sig, det er som en stor udfordring. Til egentlig kan det være, at der var et par af eleverne, som synes, det var sjovt afbræk at få besøg af mig og min videomand Theis og blive interviewet gennem et vindue. Nu må vi se, hvad de sagde til det. Jamen, vi er faktisk nu, uden at køre ind i noget, taget hjem til to elever fra Brøndby Gymnasium, Malu og Lukas, som går i 1. og 3. G. De er søskende, og de bor her på den her vej, og vi er kørt ud til dem, fordi vi savner, at der er nogle elever på skolen. Vi vil gerne høre fra dem, hvordan det er at være elev på Brøndby Gymnasium. Både normalt, men også i de her tider. Måske er det også et tiltrængt afbræk for dem midt i den virtuelle undervisning. Så nu håber jeg, at de er hjemme og de er friske. Lad os se en gang, fordi de skulle bo herinde, så må vi se. Hej Malu og Lukas. Hej Nana. Hej. Jamen Lukas og Malu, tak fordi vi måtte kigge ud her i jeres coronaskole. Ja, yeah. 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 Må vi gerne. Kan I ikke lige forklare, altså I er søskende? Ja. Og I går begge to på BG, men I går ikke i samme klasse. Kan I ikke lige forklare, hvad er jeres connection med skolen? Jamen, hvis Lukas starter? Ja, altså jeg er jo i 3. gear, så jeg har jo været heldig at gå på skolen, mens der ikke har været corona. I hvert fald mit første år. Og der var man sammen med hele skolen, altså både 1., 2. og 3. Hvor så 2. G, der blev vi jo ramt midtvejs næsten. Og så, ja, så røg folk til alle sider af skolen, fordi man ikke på samme måde kunne snakke sammen og have et fællesskab på samme måde. Og så 3. G, der er det jo hver mand for sig selv stort set, fordi det er bare ikke det samme overhovedet. Altså man keder sig og mangler nogen at snakke med. Brøndby Gymnasium er ikke ligesom alle andre gymnasium, synes jeg i hvert fald selv. Altså, jeg er rimelig overbevist om, at hvis jeg havde startet på et helt almindeligt gymnasium, så er jeg ikke sikker på, at jeg havde stået 3. G. Fordi at man bliver virkelig taget godt om af alle lærere, man har. Og også ens studievejleder. Studievejlederne på BG er one of a kind. Virkelig fantastiske. Og sammen med bestyrelsen. Altså, de lytter til eleverne og prøve at gøre deres bedste, for at vi kan have en fantastisk skoledag. Godt, jamen så vil jeg sige tak, fordi I lige stillede op på corona-venlig maner til lidt anderledes interview. I skal tilbage til skærmene. Ja. godt så. Hvorfor har I valgt at læse, havde han sagt, hvorfor har I valgt sprogfag? Ja. Det må. Okay, jamen så starter jeg. Jeg har valgt at læse sprog, vælge den sproglige linje. Fordi at jeg altid har interesseret meget for sprog, og jeg gerne vil kunne tale så mange sprog som muligt. Og især det spanske sprog interesserer mig rigtig meget. Så det var oplagt, at jeg skulle have spansk på niveau. Og så kan man sige, at jeg havde faktisk ikke regnet med, at jeg skulle have latin. Men det var den eneste mulighed, der var her på Brøndby Gymnasium, og det har egentlig kun været sådan en god ting, kan man jo sige, fordi at det har gjort min forståelse for især det spanske sprog større, fordi at latin på en eller anden måde danner fundamentet for sprogenes betydning og så videre. Ja. Ja, det er helt enig i, og for mig handlede det også om det der kreativ udfoldelse, der ligesom er i sprog, og det her med, at sådan, man lærer om de forskellige samfund. Og jeg føler, at vores studieretning, som er spansk, engelsk og latin, alle de tre sprog supplerer bare hinanden godt, og det giver bare noget, som selvom vi måske ikke havde regnet med, at vi skulle være latin, så har vi fået noget virkelig godt ud af det. Så jeg tror meget, det handler om det her med at være åben over for nye muligheder. Mm-hmm. Ja, og for mit vedkommende, så altså min hverdag, så går jeg meget rundt i forskellige sprog, i hvert fald herhjemme, hvor vi taler tre forskellige sprog. Så havde jeg lavet sådan lidt sådan forståelse for forskellige former for ja, sprog og sådan kultur og arkiv. Derfor synes jeg, det kunne være fedt at dykke mere ned i det. Hej, mit navn er Josefine.
Jeg blev student fra Brøndby Gymnasiet i 2013, og jeg har netop færdiggjort min kandidat i IT-didaktisk design. Min interesse for IT i undervisningssammenhæng startede egentlig allerede under min gymnasietid, da Brøndby Gymnasiet er et IT-gymnasie, som havde stor fokus på brugen af IT-undervisning, også allerede dengang. Altså, jeg har aldrig været den store teknologinørd, men jeg fik alligevel mod på at skabe mig en fremtid, hvor at jeg kunne undersøge og designe, hvordan at vi kan skabe undervisning, som benytter sig af informationsteknologi. Og jeg kan uden tvivl sige, at jeg ikke var taget på den her rejse, hvis det ikke var for det fundament, der blev lagt i min studietid på Brøndby Gymnasie. For ikke alene fandt jeg et nyt interesseområde i teknologien, men når man vælger et lille gymnasie, så er der også meget mere mulighed og plads til at udforske sine interesser. Jeg udviklede mig både personligt og fagligt i langt højere grad, end jeg havde troet, jeg kunne i min gymnasietid. Jeg kan på det varmeste anbefale Brøndby Gymnasie, både fra et fagligt og et personligt synspunkt. Hvis du vælger Brøndby Gymnasie, så er du på rette vej. Velkommen tilbage her på kontoret. Nu er vi faktisk ved at være nødt til vejs ende i den her del af introduktionsaften. Men hvis jeg lige skruer tiden en lille smule tilbage, så blev vi jo modtaget nede i foyeren af Pia. Og det er faktisk ikke et sjældent syn, når det er, man er elev her på gymnasiet. Der bliver man tit mødt af dig nede i foyeren, Pia. Er det ikke rigtigt? Altså i hvert fald fredag morgen. Der står jeg der fast i al slags vejr og tager imod eleverne. Fordi det er sådan en god måde at lige få et indtryk af, hvordan har de det. Jeg kan sådan lige få repeteret deres navne, og er de blevet klippet, eller noget i den stil. Og det har jeg savnet. Og jeg har opdaget, at det altså også gør, at min hukommelse omkring eleverne er blevet lidt svækket. Og det fandt jeg ud af, fordi der var en pige, der kontaktede mig, som gik på en anden skole, og som vældig godt kunne tænke sig at komme ud på Brøndby Gymnasium. Hun ville gerne gå i den der første HF-klasse, vi har, som er en rigtig dejlig klasse, og hun havde hørt så meget godt om den fra sin veninde, Sally. Og så tænkte jeg, Sally, hvem er det nu lige Sally er? Og så måtte jeg jo finde billederne frem her, ikke, og så lige repetere, nå, det er sådan Sally ser ud. Så nu tager jeg sådan billederne med mig hjem, og så laver jeg sådan en lille fredagsmorgen, hvor jeg så kan sige godmorgen og repetere navnene. Og det synes jeg har været udfordringen ved den her coronaperiode, at især for første G og første HF, der er der lige nogle elever, som jeg ikke kender godt nok. Og når vi påstår at være det lille gymnasium med den store effekt, jamen så skal rektor saftsus med kun navne på de der elever. Mm. Så der er ikke andet at gøre, end at jeg må på den, og jeg må lære dem at kende igen, og så se frem til, at de kan komme her fysisk. Og det glæder jeg mig jo også til, i forhold til jer, der har kigget på vores orienteringsaften, at kunne møde jer fysisk, kunne tage imod en masse forhåbentlig forventningsfulde glade elever, når vi starter igen efter sommerferien for fuld skrue med vaccinen på plads og uden corona. Ja, lad det være ordene herfra. Tak fordi I så med, og altså mit ydmyge råd til jer, det er at starte her på skolen. Det vil I ikke fortryde. Det er i hvert fald min helt personlige holdning. Nu skriver jeg tekster, vi byder på